du. Jeg har et lyssværd, jeg har et lyssværd. Tralalalalala. Nope. Hvor var det nu, jeg kom op henne? Ingen husk det. Det var herovre. Var det det? Nej. Jeg har glemt, hvor jeg skal op. Jeg har glemt, hvor jeg er. Hvem er jeg? Hvorfor er jeg her? Hvad gør jeg? Var der ikke en dør? Der. Her. What? Whoa, chill the F out. The hell? Chill out. I have no clue where to go. For Satan. Psychos. Outplayed. Der står en derovre. Vi har 9 liv. Hvad blev han skudt af? Nu bare der bare bare rigtig bare bare putte. Sniper time. How we die in a million times. Få et boost i hovedet her, vi kan ikke ramme på kort afstand, fordi sådan er spillet lavet. Vi løber herover. Vi løber ud over kanten. Assholes. Han sprang sig selv i luften. Please dø. Han har ikke en bombe. Vi gemte selvfølgelig ikke, så vi nåede over. Nice! Der er ingen shotgun, der har med. We fly! Vi er så gode! Vi starter med at blive en skudt i face! Grape.
lidt bedre den her gang. Og så kommer du der. Og så tager vi en flyvetur, fordi det kan vi. Hvor er det sjovt, vi hele tiden loader den her sag. Vi greb den en gang til. Tralalu, tralalu, la la la. Greb den en, greb den en, greb den en gang til. Ja, vi gjorde så. Og vi greb den igen. Fordi det er, fordi vi også kan falde ned og dø. Ja, det er tralala la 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 la. Wee! Han løber bare rundt om den derovre. Ja, 12. Ja, sådan. Hvor der er en vej, er der spam, som man siger. F12 igen. Og selvfølgelig en bager. Det er klart. Han kaster også med granater. F12 igen. Dø med dig. Der er flere tosser, der skal have noget F12 en gang til. Væk med sig, Greedo. Nej. Au. Det var lidt tavligt det der. Godnat, sagde Kirsten. F12. Væk med sig. Derovre. Kom med lysvær. Han er lysvær. Sip, jeg har kastet med lysvær væk. Au, det havde jeg ikke lige forventet så lige. Sip. Jeg står oven på en håndgranat, men jeg dør ikke af den, fordi at det er min ven, der kaster den. Ja! Det var meget dumt det der, men lad os se hvad der sker. Okay. Kan lige hoppe lidt længere næste gang, ikke også?
Er det ikke meningen, at jeg skal kunne hoppe over der? Bam. Kill ham. What the hell? Au. Hvor helvede står du henne? Wow. Wow. Virkelig? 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 Ja, du har bare faldet ned og dø. Vi er enige om, at jeg skal derover, men hvordan? Det er ikke, fordi det er super meget liv, men ved I hvad? Er du en effing kære? Det var godt, vi savede. Force run den. Skudde jeg. Kan få mere liv, for vi har ikke mere liv at give af. Tre liv. Hvad så, boys? Hvor er det latterligt sindssygt, det her. Hvor er det dumt. Hvor er det dumt. Hvor er det dumt. Hvor er det også bare latterligt, at vi ikke har noget. Kom nu. F12. Wow. Jeg falder lige ned der. Mit ben er brækket. Unge gamers i dag forstår ikke, hvor svært spil var tilbage i 90'erne. Oh shit, no. They do not. Help. Wee. Jeg har så meget liv. Jeg er den sejeste. I'm gonna do this. I'm gonna do this with 3 life. Just you see. F12. Wow, hvor langt væk står ham der? Okay, de kaster granater ned på taget nu også. Hvad er du nede at dø?
Okay, der står simpelthen en sniper lige op til højre. En eller anden, der falder ned, fordi han prøver at komme hen og skyde på mig. Men hvor står han? Han står helt derovre. Det er altså også for sygt, der. Hvor er han? Han står helt deroppe. Død. Bare tænk på noget, som er godt. Safety! Vandet er vi 100 på, er electrified. Jeg vidste godt, det var electrified. Det var fordi, jeg prøvede at komme derop. What to do here, boys? What to do here? What to do here, man? Det er i hvert fald ikke sådan der, vi skal gøre. Det var den secret area. Hvordan kommer vi tilbage? Når vi først er kommet herover, så er det som om, vi er screwed. Så kan vi ikke gå tilbage igen. Jeg tror, vi har effet os selv en lille smule op her. Det var meget flot. Okay. Han er derovre. Men hvordan kommer han derop? Nu fik han hans røv helt derop. Det er bulletproof, det der vand der. Eller det glas der. Jeg kan ikke smadre det. Jeg kunne bare høre den der tønde, der gik hen i den. Der er en detonator. Okay, jeg skulle smadre den, men detonatoren kunne ikke lægge den. Det skulle jeg gøre med det sværd. Ja. Det er op. F12. This is gonna hurt. Og så kan vi pulle den derover. Ham derovre, og smadre ham der. Han blev skåret midt over, så kan han ud og røde med læret. Så jumper han her. Liv! Vi gemte ikke. Vi prøver igen. Vi prøver igen. Hvorfor var det så nemt? Mingo poop! Okay, ja, der er en usynlig væg, der skubber mig væk. Fordi jeg når at ramme væggen, eller what the hell? Okay. Nope. Det var first time, first try, and then we fail at the rest. Der fik vi ikke lov at hoppe.
vi tager lige og efter frem, så vil jeg godt lige herover. Det er et super tricky hop, det der åbenbart. Det her, man skal holde sit hoved koldt, og så skal man bare ikke rage. Der fik jeg ikke lov at hoppe, for jeg løb ind i væggen. Tæt på, men ikke tæt nok. Don't get it. Sometimes it's good, sometimes it's bad. Så fik jeg ikke lov at hoppe. Kom så, din tykke mand. Du skal hoppe det sidste stykke. Nej. Din fede oste. Der fik jeg ikke lov at hoppe. How to fail with Saki 101. Så fik jeg ikke lov at hop. Love it. Nope. Fik jeg ikke lov at hoppe. Jeg lover jer, jeg trykker på space, når jeg kommer ud til kanten. Tidligt. Fuck it. Jeg tror bare, jeg siger bare screw that bullshit nu. Der fik jeg ikke lov at hoppe. Jeg trykker space hver gang, jeg rammer kanten, men jeg får ikke lov at hoppe. Nej. Bum, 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 bum. Og hvorfor jeg fik lov at hoppe over der, men ikke før, det er ikke godt at vide. F12, tak. Og skal vi tilbage igen. Jeg skal hoppe herned. Those look like garbage haulers to me. They must end up at Relo's. Jeg skal ikke der. Okay. Jeg tror ikke, jeg skal hoppe derned, men der er en garbage hauler, og jeg er ikke sikker på, at jeg kan få ham til at... Der skulle vi ikke hoppe langt nok. Hvad skriver Wolf? Måske du kan pulle den derfra. Lige præcis, det var også det, jeg tænkte, men jeg havde ikke rigtig mulighed for at prøve, fordi at jeg røg ned. Gå. Kyle, du skal gå forbi. Kyle, du skal gå forbi. Tak. Vi kan ikke hoppe derover. Vi kan ikke hoppe derover. Det kan vi ikke. Hvis vi Those look like garbage haulers to me. They must end up at Relo's. Jeg tror, jeg har fucket os op nu. Jeg tror, vi er nødt til at gå... Jeg tror, jeg har kokket det op. Ja, jeg har kokket os op. Too many quick saves, and you do a necroscope, just like I did. Vi kan kun gå en time baglæns. Nå, det må sgu være det, vi når så i dag, boys and girls. Well done, Saki, well done. Well indeedly done. Nå,
Det er alt det, vi når i Star Wars Jedi Knight, Jedi Knight Outcast. Jeg spiller mig selv frem til der, hvor jeg nåede, indtil jeg var så dygtig at hoppe af. Jeg skulle ikke være hoppet af der. Jeg har som sagt ødelagt en save. Too much quick save, and you will do what is called save scumming, and then you die. Folkens, tusind tak, fordi I har set med her på den nye map. Og her, hvor vi så ultimativt super meget failede i Star Wars Jedi Knight. Vi ses på den anden side. Ja, det er fantastisk.